Jesper Julesgaard, du får din officielle debut i går hjemme mod Hillerød. En kamp, vi desværre taber med 2-0. Hvad synes du om kampen? Der er mange ting at tage fat i. Ærgerlig debut selvfølgelig. Man vil gerne have vundet, eller som kampen skrev frem, man vil gerne have haft en uafgjort. Men her er dagen derpå, at man selvfølgelig ikke er i sit bedste humør. Og der er mange ting, som vi som hold skal gøre bedre. Både defensivt og offensivt, og der kommer der heldigvis snart en ny kamp, hvor vi netop kan forbedre de ting. Fordi det handler om at komme ud med et helt andet mindset, end det vi gjorde i den kamp i går. Så vi skal ud og bevise os selv på fredag, og ja, forhåbentlig komme ud med et helt andet aftryk. Nu synes vi jo set udefra, at du i hvert fald er store dele af kampen spiller en solid kamp nede bag. Der er en lille uheldig sekvens til sidst. Kan du tage os lidt igennem den? Jamen det er en fejl. Altså det var ikke en sjov biltur hjem, og det var heller ikke en sjov nat. Men fejl sker også. En del af fodbold, det har jeg også prøvet før. Og så kan jeg gentage mig selv og sige, heldigvis er der en ny kamp, hvor man netop kan komme ud og få det slettet lidt. Så ja, det var en fejl, og jeg har også taget den på mig. Og det er jo så sådan, det er. Det kan jeg jo ikke gøre så meget ved nu. Og så er det jo bare med at kigge fremad og ja, forhåbentlig komme ud med et helt andet udtryk til på fredag. Yes, tak.